Jeg tænker, vi fortsætter. Ja, det er fint. Du går den lidt tidligere, det der. Det skal En måde også en lidt anden måde også at forstå det her på, det er, at der er nogle helt basale følelsesmæssige behov i barndommen, som skal, hvad kan man sige, altså som forældrene jo skal tage vare på. Hvis de behov, jeg kommer lidt nærmere ind på det, hvis ikke at de forældrene mestrer det eller kan det tilstrækkeligt, jamen så danner man sådan nogle skemaer, som jeg kalder det. Og skemaer, de skal forstås som nærmest sådan en programmering. Et skema er en programmering, som både påvirker måden, vi tænker på, måden, vi føler på, vores adfærd, altså vores måde at være i verden. Det er de briller, vi ser verden igennem. Så når et skema, og her snakker vi dysfunktionelle skemaer, når de bliver aktiveret, så kan vi komme til at stå som voksne også og blive trigget af forskellige situationer, som vækker denne her kognitive programmering, så vi kommer til at føle og tænke på den måde, som der måske udløste en gang tidligere. Jeg kommer lige lidt nærmere ind på sådan de følelsesmæssige behov. Det er jo alt det her med at kunne have en forudsigelig hverdag, at man ved, hvad man kan forvente derhjemme, at mor og far er forudsigelige, at vi ved, hvordan de vil reagere i forskellige sammenhænge, at der er kærlighed og omsorg, at vi bliver accepteret, at vi bliver anerkendt, at forældrene kan være empatiske, at vi også får noget omkring det der med en selvstændighed, at vi får realistiske grænser. Det vil sige, nogle vokser op med meget snævre grænser, og nogle vokser op med meget brede eller ingen grænser overhovedet. Og der er ikke noget af det, der er godt. Der skal være sådan et sted imellem de her. Og indimellem, så skal man træde ud over grænsen jo. Også for at lære, hvor er det grænsen går. Jeg synes bare, pædagogik i dag, synes jeg er trick.